De allersidste Gamer Live shows er i fuld gang. Billetter og turplan finder du på komkeen.dk. Skal du med? Hey dudes, det er Komkeen her, og velkommen til Ethan's Bully Story. Eller skulle måske sige velkommen tilbage til Ethan's Bully Story, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Den er nemlig rigtig god. Og jeg er tilbage igen, fordi som du måske husker, måske... Nej! Tilbage i 2020, tror jeg det var, der spillede vi Ethan's Bully Story. Der var den ikke færdig på det tidspunkt, og nu er den endelig blevet færdig. Men de har ændret så meget i historien, at vi er nødt til at tage den helt forfra. Men det tænker jeg ikke gør noget, fordi vi har en mega lang... Prøv at se, hvor lang en historie vi har at kaste os over. Vi kan sikkert ikke engang nå den i en episode. Vi er sikkert nødt til at lave flere episoder, så hvis du er sejt på at høre hele Ethan's Bully Story, der er lavet total om, og i dag har en slutning, så start lige med at give den her video et kæmpe like lige nedenunder. Endnu en forfærdelig dag i skolen. Jeg ved ikke, er han skal i skole, eller er han kommet hjem fra skole? Hvad er det for en lille bit nissedør, det her? Okay, den passer til mig, men stadigvæk ikke også. Er du sød og stå op, Ethan? Vil ikke have, du kommer for sent igen, sagde hans mor. Okay, fint nok. Jeg står op, men jeg gider ikke. Ha' en skøn dag i skolen, skat, sagde hans mor og vinkede farvel, da de lige havde spist havregryn med skyer på. Fint. Vi ses, mor. Og han glæder sig bare overhovedet ikke til at skulle i skole i dag, hva'? Hej, nørd. Hej, Matt. Jeg gider seriøst ikke mobbes i dag, men hej med dig. Jeg er ligeglad med, hvad du gider. Fik du lavet de lektier, du skulle lave? Altså, mine lektier, du ved. Dine lektier. Nej, jeg har ikke engang lavet min egen lektie, så hvorfor spørger du? Mens kom der en ny pige ind, som håbede, at den her skole var bedre end hendes sidste skole. Tag den her, nørd! Ugly face, man! Hallo, hvad sker der herovre? Så kommer man bare ind i skolen, og så bliver der bare slotskampet over det hele. Hey, dig der. Lad ham være, sagde hun. Huh? Det skal du da ikke bestemme. Men der er også lige meget. Jeg skal alligevel til team nu. Ses, nørder! Wow, tak fordi du reddede mig! Jeg hedder Ethan forresten. Jeg håber bare, du er okay. Mit navn, det er Jasmine. Og vi skal ikke være kærester. Nej, lad være med at kigge på mig på den måde. Du kan godt droppe det. Ja, lad os komme afsted. Vi skal til herr Munchies team nu. Vi er allerede ved at være for sent på den. Skal du også til Mr. Munchies team? Det er mega sejt jo. Hej, drenge og piger. Det er så, jeg bliver ked at sige det, men herr Munchie, han er syg i dag. Så jeg kommer til at være jeres vikar. Jeg hedder Flim Flam. I godt glæder jeg ikke rigtig meget til at have mig som vikar. Åh, nej, tænkte de alle sammen. Nå, men lad os bare lige komme i gang med team. Hvad var tegnet på tavlen? Skolen er gøjl. Hvad? En tavle, tænker jeg skrive? Hey, pss, pss, pss. Tror du, jeg kan sidde ved siden af dig til frokost i dag? Ja, det kan sagtens, Matt. Mit navn, det er Ethan. Hvorfor griner hun sådan? Hvorfor griner hun ond hende der? Det ved jeg da ikke. Jeg må hellere viste det ud selv. Jeg er gøret. Tak, det bliver hyggeligt. Mit navn, det er forresten Caitlin. Senere til frokost. Og jeg elsker bare at få nye venner, ligesom jer, mand. Jeg er mega glad for, at du sidder sammen med os, Caitlin. Yeah! Gutter og piger, er det okay, hvis jeg sidder sammen med jer? I ser seje ud. Ja, selvfølgelig, mand. Mit navn, det er Ethan. Ja, yeah, kom og sæt dig. Ja. Mit navn, det er Caitlin. Velkommen til. Tak skal jeg. Mit navn, det er Ryan. Men I kan bare kalde mig Ryan, for det er mit navn. Jeg hedder Jasmine. Så Ryan, hvad bringer dig her til? Det var fordi tidligere dag, der blev jeg mobbet af Ellie og hendes dumme ven Tori. Og jeg blev også mobbet forleden dag ude på badeværelset af Ellie. Åh, den her skole, den er skrald, mand. Jeg blev mobbet af Matt tidligere. De bliver alle sammen mobbet. Okay, nu kan det være nok. Jeg synes, vi skal stoppe mobning på den her skole én gang for alle. Ja, yeah, lad os gøre det, sagde Jasmine. Lad os gøre det, sagde Caitlin og Ryan. Okay. Hvis du lige fortæller os, hvad du har oplevet af mobning her på skolen. Altså normalt bliver jeg ikke mobbet, fordi jeg ser mega sej ud, ikke også? Men jeg husker, at der var ham der Casey. Han tog mit stof, og så skubbede han det på jorden, og så grinte bare. Det var mega irriterende. Hvad sker der derhen, mand? Idiot. What the crap? Before you make your skin turn hvad er det her? Eat too much and you'll hvad er det, vi her? Shrimps are what pretty the crap? Red. Det her er ikke noget med historien at gøre. Det her er bare for sjov. Okay, chill, bro. Der er nogle af drengene, der mobber mig, fordi jeg godt kan lide at hænge ud sammen med pigerne. Ja, de andre drenge, de vil ikke spille basketball med mig. De siger, jeg ikke må være med, så griner de bare. Okay. Nu har vi fundet ud af, at der er rigtig mange på den her skole, der bliver mobbet rigtig meget. Så hvad skal vi gøre ved det, sagde Ryan. Jeg har en mega god idé, sagde Caitlin. Okay. Sig det så! Lad os lave en stor tavle, og så kalder vi det et bølleboard. Et bølleboard? En god idé. Hvad er et bølleboard?
Men det er sådan en tavle, så hver gang man er blevet mobbet, så kan man skrive det ned, og så kan man hænge det op på tavlen, og så er det et bøllebord. Det er da mega smart. Det er en super god idé, Caitlin. En super god idé, det kan jeg godt lide. Senere den dag. Caitlin, hvordan fik du så stor en tavle, altså? Den er lidt stor. Det var fru Goof. Hun lød os låne en. Jeg skriver en e-mail til hende og skriver tak til hende til Lena. Lån hun den, eller tog du den bare? Det kunne godt tænke mig at vide nu, fordi hvis du skriver en e-mail senere og siger tak, så kunne det godt lyde som om, du ikke rigtig har fået lov. Så hvad siger I til det? Bøllebordet, lavet af Caitlin, Ethan, Jasmine og Ryan. Det der, det er fantastisk. Det er, hvad det er. Intet mindre. Hold lige en gang. Hvad tror I, som går og laver her? Altså, hvad har I gang i? Nej. Det er jo Matt. Det er Matt, det der. Hvem? Hvis du skulle spørge fra nogen, så laver vi et bøllebord, ikke også? Så du kan lære det. Okay, jeg synes, jeres bøllebord, det er mega dumt. Så han mobber os allerede. Han mobber os med vores bøllebord. Det er tavlet. Okay. Jeg synes, dit hoved er dumt. Wow. Den sad. Hvad sagde du om mit hoved, nørd? Du skal ikke sige, mit hoved er dumt nogensinde igen. Er du klar over det, hva'? Han tæver Jasmine nu. Jasmine, nej! Ses, nørder. Nej, Jasmine. Jeg husker det som om, i den originale historie, der slog han hende ihjel med kniv. Det var lidt ud af blå, lidt ud. Så det her, det tror jeg er bedre, det her. Jasmine, er du okay? Hun er bevidstløs, mander. Den næste dag på hospitalet. Hvad er det? Hvor er jeg henne? Du er endelig vågen. Du er på hospitalet, ikke også? Og jeg har glemt mine bukser. Men hvad skete der med mine bukser? Jeg tror, jeg glemte... Nå, du mener... du er på hospitalet? Nå, okay. Jeg tror, du blev slået bevidstløs. Og så troede du måske ville ende i koma. Banke, banke på. Hvad lidt? Der kommer en for at besøge dig nu. Hva? Hvad mig? Hvad for noget? Goddag, sygeplejerske. Jamen, halløjsa, Ethan. Har du set mine bukser? Ethan! Okay, mens I to snakker, så vil jeg gå ud og tage en kaffepause og lede efter mine bukser. Så... Hvordan har du det? Jamen, jeg har det egentlig fint. Hvordan klarer Ryan og Caitlin det over i bøllelaboratoriet? Altså, du mener skolen, eller? Det går rigtig godt. Jeg håber, du kommer snart. Okay, men jeg har et spørgsmål mere. Hvad skete der med Matt, som slog mig? Nå, ja, han blev bortvist fra skolen i nogle dage, så hvis han er der ikke lige nu. Det er gode nyheder. Det kan vi godt lide at høre. Det er en start i hvert fald. Om jeg skal hjem og vaske op, så vi ses senere. Ha' en god weekend. Ja, jeg skal nok have en god weekend her på hospitalet, åbenbart. Så ses vi bare senere. Et par dage senere. Se, de begyndte at bruge bøllebordet. Der var en pige, som væltede mig i kafeteriet, og alle grinede af mig. Jeg blev engang skubbet ind i et skab. Wow, og ikke pænt. Du har tabt alle dine farver. Fedt, mand. Hey, gutter. Hvordan går det? Det går okay. Folk kan virkelig godt lide bøllebordet. Hvordan har Jasmine det? Ikke at jeg er bekymret eller noget. Jeg er lidt... Men hvordan har hun det? Hun har det så fint. Vi må nok hellere se at komme til team nu. Okay, sagde hun. Hun var meget glad for, hun havde det godt. Det var bare at sige. Senere efter teamen. Wow, der er kommet mange flere historier op på bøllebordet, end jeg har regnet med. Der er mega mange historier nu, mand. Hvad er det der, der hænger der? Det er et bøllebord. Nej. Det er Ellie. Det er hende mobberen. Altså, jeg synes bare, det ligner noget rod. Er det ikke rigtigt, Tori? Synes du ikke også, det ser rodet ud, eller hvad? Yeah, det ser mega rodet ud. Det ligner et dumt bøllebord. Dumt bøllebord. Nå, lad os gå. Jeg gider ikke være med det her dumme bøllebord mere. Ja, lad os. Okay. Hey, gutter. Jeg kan altså godt lide det der bøllebord. Bliv ved med det. Tak skal du have, mand. Det skal vi nok. I mellemtiden, hjemme hos Matt. Dumme Ethan og hans dumme venner, der fik mig bortvist fra skolen. Jeg skal nok få min hævn, når jeg kommer tilbage. Matt, så er der aftensmad. Kom nedenunder. Ikke nu, mor. Jeg er lige ved at udtænke en mega fed hævn, ikke også? Hey, gutter. Der piger, jeg er tilbage igen. Jasmine, du er okay. Hey, Jasmine. Godt at se dig. Wow, der er virkelig mange, der bruger vores bøllebord. Der må virkelig være mange, der bliver mobbet her på skolen. Ja, det er ikke så godt. I det mindste, så ved vi, at vores projekt virker. Der er snart ikke mere plads på bøllebordet, jo. Se, hvem der er kommet tilbage fra hospitalet, hva'? Hehehehe, sagde Matt den onde. Hvad vil du? Hvad vil du, Matt? Sig det. Sig det, hvad du vil. Slap af, prinsesse. Slap af. Jeg er bare kommet for at sige undskyld. Ikke også? Stol på mig. Sig undskyld. Jeg siger undskyld nu. Det var en fejl. Men hvorfor skulle vi stole på dig efter alt, hvad du har gjort? Du sendte mig på hospitalet. Hvorfor skulle jeg nogensinde tilgive dig, hva'? Ja, og du skal heller ikke sige til min veninde, hun ikke skal snakke. Det skal hun nok selv bestemme. Det skal jeg nok selv bestemme, altså. Jeg er så træt af jer nørder. I fik mig bortvist, og det her, det er min hævn.
Hvad gør han? Hvad gør han med bølleportet? Hvad gør du med vores bølleport? Jeres dumme bølleport, du ødelægger det hele, ikke også? Kan I ikke se det? Du har ødelagt bølleportet. Du har bare hævet det hele ned på gulvet, mand. Matt, er du sød at være med det der? Ses, nørder, sagde Matt og gik og var mega sur. Vores bølleport, det er ødelagt nu jo. Nej! Det er okay, Caitlin. Vi kan bare hænge det hele op igen. Det gør ikke noget. Ellie, så du, hvad der skete der med Caitlin og hendes venner og deres bølleport? Pst, jeg er da ligeglad med dem. De tabere, de fortjener slet ikke vores opmærksomhed, altså. Hey, de er altså ikke tabere. Er du klar over, hvor meget lang tid de har brugt på det der bølleport? Åh, det er bare en dum ting, der fylder på vores skole, ikke også? Ved du hvad? Jeg er så træt af, at du altid behandler andre mennesker, som om de var lavet pølser. Jeg er ikke din slave mere, vel? Det er slut. Undskyld mig. Hvad sagde du lige? Aldrig sig mig imod igen. Forstår du det? Okay, så Ellie er rimelig stærk og rimelig voldsom mod Tori lige nu. Og jeg tror, at det her er et rigtig godt tidspunkt at slutte første episode af Ethan's Bully Story, fordi nu går vi 9 år tilbage i tiden. Glæder jeg til næste del, så kan vi se super dem ved lige at smadre subscribe-knappen lige neden under og trykke også på klokken. Så ses vi i den næste video.